Jeg står her med Kenny Sørensen, som er den sidste bedste spiller tilbage ved Jysk Life Pro-mesterskaber. Og det betyder, at han har vundet vores last longer konkurrence og skal ned og spille Gisjøby og Marbella. Hvordan har du det? Super fedt. Super fedt. Det er sgu en fin lille ekstra gevinst for mig. Det er et godt arrangement og fint stort. Okay. Det kan anbefales. Det er jeg glad for at høre. Hvad hedder det? Hvordan synes du, at dagen er gået? Nu sidder vi her ved pausen på finalebordet. Vi er faktisk ikke færdige nu. Hvad er dine følelser og fornemmelser? Det er et hårdt bord. Der er meget re-race, så nu er folk begyndt at blive lidt mere dygtige. Det har generelt været ret hårdt igennem hele dagen. Det har sgu været hård modstand. Så man skal selvfølgelig ud og have lidt skrub en gang imellem for lige at holde hjem, når det gades. Helt sikkert. Men det ser fint ud nu. Ja, helt sikkert. Hvad hedder det? Vi håber, du tager den ned. Vi skal gå hele vejen, når du er i gang. Lige præcis. Held og lykke. Jo, tak.